Mit navn er Lars Hovgaard. Jeg er driftleder på Marienborg Gods og har været her siden 1996. Det er på Møn, og vi ligger på Vestmøn. Vi har 1300 hektar agerjord, hvor vi har engopgræs, rødsvingel, hvidkløver og strandsvingel, og så har vi sukkerroer, og vi har hvedebyg, og vi har raps, og vi har spinat. Så det er lidt af en blandet landhandel. Vi dyrker ca. 1300 hektar, og så har vi 400 hektar skov, og så har vi 750 grisesøer med opfedning og det, og så er der husudlejning. Vi udfører faktisk alle opgaver selv, undtagen gyldeudlægning. Det har vi maskinstation til. Altså, og så har vi også en, der kommer og sår spinat, men alt andet det laver vi selv. Det er jo meget varieret jord, vi har, hvor vi har lavninger, vi har moser, vi har JB6-7 jord, men vi har også det, man kalder for ekstremt stive jord. Og der har vi ca. 250. Det er der virkelig, at traktorerne de kommer på deres prøve. Vi har 6 klagestraktorer, to 650'er, og så har vi en 850'er, og så har vi 930'er, og så har vi købt en 960'er med bælter i sidste år, og så købte vi i år en 960'er med luftregulering på. Og så har vi to majtærsker, klasse 770'er, og vi har to teleskoplæssere. Så vi kører kun klasse. Vi har lige solgt en klasse 59, som gik i byt på den sidste, vi fik her til nytår. Den har kørt 8.000 timer, og den har aldrig været skilt ad. Og traktorerne her, de kører mellem 600 og 700 timer i gennemsnit. Bæltetraktoren, den har den unikke, at den er affjedret på en speciel måde. Jeg vil sige, det er en unik undervogn, den har. Vi kan blandt andet køre korn med den. Nu har jeg selv ligget og kørt korn og sådan noget. Og det er ikke traktoren, der sender begrænsninger, når vi kører igennem vores byer her. Der er mange af de her ujævnheder. Man mærker det næsten ikke inde i traktoren. Det er sgu mere vognen, der sætter begrænsningen. Men den kører, bæltetraktoren kører havre i hele høsten. Og så kører den og sår. Og den kører diverse ting, fordi at grunden til, at vi købte en bæltetraktor, det var simpelthen for at få en fleksibel traktor, som kunne eksempelvis køre korn midt i foråret til grisene. Og nu har vi så købt en på luft, og det er den samme årsag. Jeg havde ikke brug for to med bælter, men havde brug for en stor traktor, hvor vi heller ikke skulle have tvillingehjul på, som også er fleksibel. Og det vil sige, det er en alt mulig traktor, som kan lave lidt af hver, uden vi skal gøre de store ændringer for at kunne lave en anden opgave. For vores vedkommende er det, at den ikke er bred. Her på Møn, der har vi mange turister, som kommer hele sommeren, eller faktisk det meste af året. Og det gør, at vi har svært ved at komme rundt på vejene med tvillingehjul. Og så kan man sige, at vi har også nogle veje, som er smalle, alléer osv. Det gør også, at vi kan køre ud af dem, uden at skal køre udenom. Og det unikke ved den, undervognen, det er jo, at den flyder over, også når vi kører sår. Så og at man tænker også på sikkerheden, for det er aldrig det er lidt svært at skal ligge og sætte de der kæmpe tvillingehjul på. Der behøves vi ikke at ligge og ændre så meget. Vi går bare videre med en anden opgave. Grunden til, at vi købte med luft, var fordi, at jeg havde spekuleret meget på at købe en bæltetraktor mere, men nu har vi også meget vejkørsel. Det er lidt dyrere at køre med en bæltetraktor på vej. Så jeg valgte at købe en Klas 960'er med luftudstyr med 900 dæk, som vi har kørt her i foråret, og det har bare virket unikt. Og så at den også kan, vi kan køre og lukke luft ud, uden at vi skal stoppe. Og det gør jo, at den er lige så fleksibel som den på bælter. Jeg synes, den er god. Den er blevet meget bedre i forhold til de første modeller, som vi fik tilbage i 10-13 stykker. Der er den her, de nye modeller, det har oppet så meget. Og man har fået den store skærm i, som man kan styre det hele på, og man kan få såmaskinen ind og ligge i terminalen. Og
Det er nemt at komme rundt i den og stille de forskellige ting, og vi har semos på den, så vi kan optimere på, når vi kører med at spare brændstof. Og ja, jeg synes, der er god komfort i den. I 2013 der skiftede vi nogle gamle amerikaner traktorer ud og fik tre nye traktorer. Det var en 56'er, en 39'er og så en 59'er. Og dengang der kunne jeg måle, at vi lå omkring 20.000-25.000 liter, vi har sparet. Jeg har ikke nogen konkrete mål nu for, hvad vi kan spare på dem, fordi de er ikke så gamle. Men mit mål er faktisk, at vi nok kan spare det samme, efter jeg har læst de forskellige ting med det her luftudstyr, at det hjælper til, at traktoren bliver yder mere per dieselolie. Og jeg vil tro, vi måske kan komme en 20.000 længere ned. Og det er jo det, der er oppe i dag, at man skal med CO2 og sådan noget, så det har vi da en del fokus på. Selve brugen af terminalen er faktisk til at overskue. De første, vi fik i 13, de er knap så gode, men de nye her, der er en stor skærm, hvor man kan finde rundt i og finde de forskellige ting, man skal bruge. Selv jeg, som ikke kører så meget, kan også køre med traktorerne, uden at jeg skal have en masse informationer om det. Vi tilvalgte Semos, fordi at jeg havde længe gået og ønsket at få noget, hvor man fik noget luftregulering. Og da vi gik ind for det, så tog vi også Semos, og Semos gør, at vi hele tiden optimerer traktorerne. Og da det er de to største traktorer, så er det nok også dem, der har det største dieselolieforbrug, og det er nok der, hvor vi kan spare flest. Vi kender det fra vores Klaas-majtasker, og det fungerer fantastisk godt, og derfor var jeg overhovedet ikke bange for at køre med det. Og jeg har sendt alle traktorførerne på kursus i det her Semos. Og de kom tilbage og sagde, at det var helt utroligt, hvad det kunne gøre. Også med det luftregulering. Vores forhandler er Røsthofte Maskiner i Røsthofte. Og Røsthofte Maskiner de har nogle utrolig gode mekanikere. Både på majtærsker og også på traktorer og også på maskiner. Vi kører også nogle Bentner-maskiner, og der får vi nogle rigtig gode service derfra. Det er nogle folk, som går op i deres ting og vil gerne yde det yderste. Så og hvis vi har nogle problemer, kan vi altid snakke med dem. Vi kører jo faktisk kun Klaas-traktorer, vi kører også Klaas majtærsker og teleskoplæsser. Og det siger jo også noget om, at hvis det er en god forhandler, så bliver man også der, hvor man er.